antenne. Rigtig dejligt at se så mange mennesker i det her fantastisk dejlige vejr. Eller Lynningjert. Om lidt skal vi tænde juletræet. Og det er jo ikke bare sådan noget, man lige gør. Så derfor har jeg fået assistance fra borgmesteren i Lyngby. Jeg har ham slet ikke i Grenå. Jeg har en anden. Så, og så er det sådan, at juletræet her, når vi nu kigger på det, det er smukt. Det er lille, men det er smukt. Og nu det andet juletræ derinde i Grenå, det bliver jo tændt af en anden borgmester. Men næste år, så bliver det måske borgmesteren i Lyngby, der skal tænde det træ. Og nu kan han øve sig lidt i dag. Lige om et øjeblik, så går borgmesteren sammen med præsten over i præstegården. Fordi der er noget kemisk derovre, hvor de kan sørge for, at der kommer noget lys. Og så skal I alle sammen, alle børn og barnlige sjæle, skal hjælpe med at tælle ned fra 10. Og når vi når til 0, så beder vi så beder vi til, at der kommer lys. Ja. Så kommer borgmesteren tilbage. Så vil han lige sige hej, tror jeg. Lige hilse. Og så skal vi synge en sang. Han har en sang med. Vi kender den nok. Der er tekst med. Jeg ved ikke, om vi kan se det. Men borgmester og præst vil lige gå over i præstegården. Ja, det må jeg gerne. Så skal vi lige have lidt tid, så skal vi tælle højt, så vi skal kunne høre det. Spændende, hvordan de laver lys. Det skal bare tage den ned. Det er imponerende, man kan det. Ja, nu kan jeg se, at I er inde på præstegården. Okay, alle børn og barnlige sjæle, de tæller ned. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, det klarede I rigtig flot. Det var lige før mit hjerte hoppede næste gang.